Goddag så alle sammen, mit navn er Marco. Jeg er 19 år gammel og ejer min egen bilplejevirksomhed Nico Car Clean. Og i dag der vil jeg vise jer, hvordan man vasker sin bil rigtigt i hånden, uden at få ridser. Så lad os komme i gang. Autoshampooen vi bruger er en pH-neutral sæbe. Det er rigtig vigtigt, at vi bruger en pH-neutral sæber til voks, keramisk coating osv., da den er sikker over for sådan ting. Forvaskeproduktet er PFE for Koch Kemi. Det er en lidt stærkere alkalisk forvaskeprodukt, og det er til at opbløde insekter, snavs, skidt og sådan ting, inden du vasker bilen i hånden. Vi skal bruge en fælderens. Den her fælderens er fra Sonax, det er Fælderens Plus, og den kan du købe i de fleste tankstationer rundt omkring. Vi har brug for en skumlanse, målebær og skyllevoks. Vi har brug for fældebørster, en til hjulkasserne, en til egerne, så vi kommer helt ind om bagved, en til fronten. Så har vi brug for en vaskehandske, og så til sidst til at aftørre bilen med, har vi brug for et tørhåndklæde fra Autoglans. Og det vi så også har brug for, det er en god højtryksrenser. Så det gør, at bilen er nem at spule af og sådan ting. Det vi har brug for, det er 2 spande, fordi vi bruger 2-spandsmetoden. Vi har 1 spand med vand og 1 spand med sæbe. Det vi altid starter med, det er en god fælderens. Jeg bruger en fælderens for Sonax. Det er et Fælderens Plus. Det er en helt normal alkyd fælderens, der er ikke noget syre i. Så den kan du bruge på alufælde og stort set det, vi bruger hjemme i Danmark. Men det fordeler vi sådan set bare jævnt her på hele hjulet. Kom godt ind i kanter og kom godt ind bag ærerne og sådan ting her. Og ind på selve bremseskiven. Og nu er vi heromme på siden, hvor der er rigtig meget sol. Så her der skal vi være lige lidt hurtigere. Den skal ikke have lov til at sidde på så lang tid. Omkring et minut eller sådan noget. Egentlig bare fordele det lidt over det hele her. Måske bruger man lidt for meget, men heller for meget end for lidt, ikke også? Når en fælderens har fået lov til at sidde, og den har løsnet alt det her bremsestøv og hvad end der kunne sidde på fældet, så indikerer den, at den er klar til at blive skyllet af, når den bliver pink og rød her. Det vil sige, at den bløder. Så det vil sige, at den er klar til at blive skyllet af nu. Det er rigtig vigtigt, at I ikke kommer for tæt på med højtryksrenseren. Sådan der. Det jeg altid gør, når jeg er i gang med at skylle mine fælder som ting her, det er, at jeg kommer helt ind i hjulkasserne. Kommer op her rundt omkring, fordi der sidder bare så meget skidt og snavs. Nu har vi skyllet vores fælde med fælderens som ting her, så nu er det meste af bremsestødet kommet væk. Men nu er vi nødt til at vaske fældene med børster som ting, for at vi ligesom kan komme helt i bund med det. Så nu blander vi noget sæbe i vores lille spand med nogle børster. Jeg blander omkring til 10 liter vand, der blander jeg 150-200 ml. Og det er altså rigeligt. Så skummer vi vores spand op, så sæben den ligesom bliver aktiveret. Mere skal der ikke til. Og så går man egentlig bare i gang. Vi starter altid på skyggesiden, og det er for, at sæben ikke tør ind af sol og sådan ting. Vi skyller bare lige hurtigt i fældene, og så kommer vi i gang igen. Sådan der. De skal bare lige være lidt våde. Jeg starter altid med hjulkasserne. Sådan ting her. Bum. Så skyller vi vores børste her. Så tager vi vores fældebørste. Og så vasker vi langsomt bagenden her. Og det er vigtigt, at det lige bliver gjort langsomt, men grundigt, fordi vi ikke gider at ridse fronten her. Så tager vi vores bløde børste her. Skyller lige, eller vasker lige fronten her. Så tager vi en detailbørste for Valet Pro med sådan nogle lidt stivere hår som ting, og det får lige at komme ind her, hvor bremsestøv typisk sætter sig. Og det ser man typisk sidde omkring boltene og lige de her cracks. Der plejer altid at sætte bremsestøv og sådan ting rundt omkring ventilen her. Så der er det en fordel, at man lige kan tage sin bløde børste, hvis man har det, og lige komme ind rundt omkring her, så får man lige det hele med. Til dækket, der bruger vi en ganske normal opvaskebørste med stive børster. Og det er lige for at skrubbe dækket. Når hele feltet er gjort rent, så skyller vi det, og så kan vi gå videre til det næste. Sådan der. Og sådan fortsætter vi egentlig bare hele vejen rundt, indtil alle hjulene er skyllet.
Solskinsvejr. Det kan altså godt være lidt irriterende, hvis man vasker bil i det. Det ser man typisk, at sæberne og sådan noget, det tørrer ind og sådan noget, så det skal man altså også lige være ops på. Grunden til, at vi altid skyller vores fældebørster, det er fordi, at hjulene altså er det beskidteste sted på en bil. Det er jo klart, jo længere ned vi kommer, jo mere beskidt bliver det. Så derfor skyller vi altid lige vores børster i vand, og så sæbe bagefter. Selvom vi har skrubbet på dækkene her, så kommer alt det brune snavs her, sådan noget her, det kommer ikke særlig godt ud. Så til det der bruger vi altså lige noget insektfjerner. Og så burde man kunne se lige om lidt, hvordan alt det brune snavs og sådan ting her, det løsner sig fra overfladen. Man kan godt se en lille bitte smule her. Helt klart det bedste vejr at vaske bil i, det er altså, hvor det er lidt overskyet. Ikke alt for meget sol, fordi så siver sæberne ikke ind og tørrer og sådan ting her. Så er vi færdige med fældene. Så husker vi lige at tømme vores vaskespande og sådan ting. Så fylder vi dem lige op med noget frisk vand her. Og det er så smart med de her vaskespande. Og sådan noget, det ser man typisk med vaskespande, det er, at de har de her grit guards. Og grunden til, at man har en grit guard, det er, så man kan lægge sine fældebørster, vaskehandsker i spanden, uden at de kommer ned og rammer alt skidtet. Altid sørg for ikke at have dine fældebørster sådan ting her til at ligge i din vaskespand, når du så skal til at vaske dem i hånden. Så dem lægger vi altså lige hernede på vores tørre hylde her. Og nu skal vi altså til at forvaske hele bilen. Så det vil sige, at vi påfører vores forvaskeprodukt i skumlansen. Og det får opblødet alt snavs, skidt, insekter, fugleklatter osv., som der kunne sidde på lakken. Har man en keramisk coated bil, så skal man ikke bruge alkaliske produkter, fordi det nedbryder coatingen, eller for den sags skyld syreprodukter. Så der er det vigtigt, at man lige holder sig til en pH-neutral skumshampoo, forvaskeprodukter og sådan ting. Den her bil, den er ikke coated, så vi bruger PFE for kokkemi, og den blander vi 1-10. Den har rimelig meget power, den her. Når vi så påfører vores forvask, så er det vigtigt, at forvasken ikke får lov til at sidde på i alt for lang tid. Omkring et halvandet minut eller sådan noget, og så skyller vi af bagefter. Hvis ens bil er rigtig beskidt og har alger rundt i listerne og sådan ting her, så eventuelt lige brug en blød detailingbørste, som man nok kan finde typisk hos tankstationer og sådan ting her, lige for lige at komme ind og lige irritere algerne og lige fjerne dem og sådan ting. Og det gælder med det samme herinde i sidespejlene og sådan noget. Lige komme rundt i alle hjørner, kanter og sådan ting. Jeg kommer stort set ind der, hvor jeg kan. Ind i alle små hjørner, sprækker. Nogle gange under bilen. Der, hvor man har lyst. Hvis man vasker en elbil som den her, så vil jeg helt sikkert anbefale, at man ikke sprøjter sæbe og vand og sådan ting herinde, hvor ladekablet det sidder. Bare lige så man er 100% sikker. Jamen så har sæben fået lov til at sidde og trække sig lidt. Og så skyller vi egentlig af. Når vi skyller af, så skal man huske, at man ikke spuler direkte ind i sidespejle, sådan ting her. Fordi man kan så hurtigt lige få trykket sådan en sidespejl ud, når man spuler med sådan en højtryksrenser her. Så lige hold lidt afstand. Den her bil, den er rodforseglet, det vil sige, at fugleklatter, insekter og sådan ting her, det er ikke lige så nemt hæfter sig på forruden. Og det vil jeg lige vise jer, hvordan det fungerer. Prøv at se, hvordan alt vandet det bare praller af. Den her bil her, den er altså ikke keramisk coated.
Men hvis den var, så havde insekter meget nemmere ved at flyve af. Så det kan jeg altså sagtens anbefale. Det kan jeg rigtig godt anbefale. Den her, den gemmer vi lige. Så er bilen forvasket, så nu er det tid til at blande vores autoshampoo op. Og så kan vi komme i gang med at vaske bilen. Bum bum, vi tager vores... Der kommer måske lidt for meget. Vi tager vores autoshampoo, blander det. Det er lidt nemmere at hælde lige for en literflaske, hvis man har det. Jeg tager ca. 100-150 ml. Jeg kan godt lide at hælde en del sæbe i min spande. Det er egentlig for at få lidt bedre glideegenskaber og sådan ting her, som er ret vigtigt, når vi vasker bilen i hånden. Jo mere glidemiddel din autoshampoo har, jo mere skåner du lakken, så får du gerne de her ridser her. Så er vi om på skyggesiden. Skruer lige trykket ned på højtryksrenseren. Så er det bare lige ved at skylle bilen, så vi har en våd overflade. Så tager vi vores vaskespand, og så starter vi altid oppefra, og så går vi ned. Så vrider vi kluden, eller vaskehandske. Kært barn har mange navne. Og så ned i vores sæbevand igen. Og så starter vi egentlig bare, går vi nedad her igen. Når vi vasker, så er det vigtigt, at vi går i lige bevægelser, og ikke cirkulære bevægelser. Og så kom helt ned langs kanterne her. Nogle gange måske under bunden, hvis man er lidt mere fanatiker, som jeg er. Rundt om sidespejlene her. Ind i greb og sådan noget her. Lange lige bevægelser. Stille og roligt. Ikke noget hastværk. De kommer helt herind i kanterne. Og der er det altså rigtig godt at have sådan en handske her, så den ligesom ikke lige falder ud. Når vi vasker bilen, så er det rigtig vigtigt, at vi ikke trykker særlig meget. Bare lad vaskehandsken gøre arbejdet. Ikke noget hastværk. Det får vi ikke noget godt ud af. Hvor lang tid tager sådan en vask? Hvor lang tid det tager? Ja. Jamen, typisk set omkring en halv time eller sådan noget, kan man sagtens gøre det på. Hvis man selvfølgelig lige har gjort tingene klar og sådan noget. Så det er ikke noget, der så lang tid? Det er det altså ikke. Altså, hvis man har vaskespandene derhjemme i carporten eller et eller andet, der man lige har sat haveslangen til, så det er nemt tilgængeligt, så tager det ikke mere end en halv time. Hvis man vil spare lidt mere på tiden, så kan man gå ud og investere sig i sådan nogle rullespande her. Sådan nogle rulledimser der, og det gør altså bare, at det er 1000 gange nemmere at lige rulle spandene rundt omkring bilen og sådan noget. Hvis nu måske alle de her produkter, hvad koster det så? Jamen, sådan en vaskepakke her med autoshampoo, forvaskprodukt, fedtrens, det løber nogle spande og sådan lidt. Det løber nok op i omkring 500 kroner. Måske lidt mere, men så har man jo altså en liter autoshampoo kan altså række helt op til i hvert fald 20 vaske, hvis ikke mere. Så det er alt efter, hvordan man doserer sin autoshampoo og så videre. Hvis du har sådan en spoiler som den her, så sørg lige for at komme helt ind bag spoilerne, for nogle gange så sidder der faktisk lige lidt mere skidt, end man regner med her om bagved. Så lige brug lidt ekstra tid på det. Det vil jeg helt sikkert anbefale. Men så har vi vasket bilen, og så skal vi egentlig bare lige skylle den ned, og så er vi klar til at tørre den bagefter. Bilen skyllet af. Nu har den ikke mere sæbe på sig, så nu kan vi gå hen til det, der også er valgmuligt. Og det er at påføre en skylleforsegler. Jeg bruger Protector Wax fra Koch Kemi.
Det er en skyllevoks, som holder i op til 2 måneder, vil jeg sige. Og den gør, at din bil er for det første meget nem at tørre af, fordi at vandet det ligesom perler på overfladen, da den får den her hydrofobiske nanoeffekt. Og så holder den minimal skidt, snavs væk og sådan ting her fra din bil. Så den er faktisk rigtig dejlig at lige have med i sin vaskeproces. Man påfører den ud over bilen i sådan en skumlanse her. Og der skal næsten ikke noget i. Altså der er proppet minimalt i. Bare en lille squeeze. Og det er nok. Og som I kan se, så perler det allerede fuldstændig. Bilen får en bedre glans. Den holder snavs væk, kalk, alle de her irriterende ting her, vi får på vores bil og sådan noget. Og som sagt, så holder det op til en 2-3 måneders tid eller sådan et eller andet. Jeg bruger den som drying aid, som det hedder, og det er egentlig for at gøre hele tørringsprocessen 1000 gange nemmere. Man påfører den med skumlansen. Skal vi lige væk fra vinden her. Man påfører den med skumlansen, lader den sidde, og så skyller man lader den egentlig ikke sidde i så lang tid, man skyller den sådan set bare med vand bagefter. Og så nemt forsejler man altså sin bil. Se hvordan alt vand det bare flyver af. Har man brugt en skylleforsejler, er ens bil keramisk coated, eller har den voks og sådan ting, så vil vandet typisk ligge som sådan perler her. Jeg vil lige vise jer, hvor nemt det er at nærmest bare tørre sin bil med vand. Der er lige lidt mere vand, men prøv at se, hvordan det nærmest bare praller af sig selv. Har man et sort tag som det her, så er det lige lidt nemmere at fjerne kalk og sådan ting og vand, når man har forsejlet det her, som jeg har. Så er bilen forsejlet. Den har fået en skyllevoks ud over sig. Så det vil sige, at vi altså nu kan gå over til det lidt sjove her også, og det er at tørre bilen. Super nemt. Du tager dit tørhåndklæde fra Autoglance, lægger det på taget, starter altid overfra og går ned, og så trækker du det egentlig bare henover. Jeg starter altid med solsiden, fordi så får vi altså lige, så får vi ikke lige så mange kalkpletter rundt her. Jeg tager vinduerne, ruderne og sådan ting. Helt ned. Super simpelt. Som I kan se, så ligger jeg nærmest bare håndklædet på. Og der er altså også rigtig mange, der bruger en bladblæser. Det kan man også bruge. Der er så mange måder, man kan tørre en bil på. Det er faktisk lidt sjovt. Og måske I kender det. Man har lige tørret sin bil, og så går man lige hen og kigger, og så ser man, ej, der er der godt nok lige nogle løber. Jamen så har jeg et lille lifehack her. Så tager I lige vikler jeres håndklæde rundt om her, og lige presser godt og grundigt rundt, hele vejen rundt. Fordi det her håndklæde, det har de her bitte små mikrofiber her, og det går altså ind og ligesom går ind i alle de her revner her, og ligesom suger alt vandet ud. Langs der kanterne, prøv at se der, hvordan kanterne her fuldstændig knastørre. Det er fordi, vi bruger et mikrofiberhåndklæde til at tørre den med. Noget rigtig mange folk glemmer, når de vasker deres bil derhjemme, det er lige at tage dørfalserne med. Som I kan se, så ligger der utrolig meget vand op under det her plastik her. Man kan nærmest bare bruge sin hånd, ikke også? Så lige sørg for at tage tørhåndklædet, og så lige tørre det af. Sådan her. Nu er fældene rene, så nu bruger jeg egentlig også mit tørhåndklæde til fældene. Men man kan altså, det man typisk egentlig bruger, det er mikrofiberklud og sådan noget. Men nu er de her fæld her ret så rene. Og så bruger jeg lige en mikrofiberklud til at lige komme ind i revnerne og sådan noget her.
Det var det for i dag. Tusind tak, fordi I gad at se med. Så nemt kan det altså være at vaske sin bil derhjemme. Jeg linker det hele hernede under videoen, hvor I kan købe en vaskepakke og alle de nødvendige ting, som man har brug for, når man vasker sin bil. Så jeg håber, I nød videoen, og så ses vi måske en anden gang. Ha' det godt.